Jeg har modtaget en rigtig flot pakke, og den vil jeg så åbne nu og se, hvad der er inde i. Pakken er fra, lad mig se, den er fra WeMind. Inde i pakken ligger der en sort plastikpose, og inde i den pose er der simpelthen intet mindre end bogen fra Jakob Bøtter, NQ. Det er en meget lækker indpakning, og nu skal I se. Netop navn. Og vupti. Voilà. Jakob Bøtter. 55 eksempler på involvering med sociale medier. Selv tak.